handsker, når man laver heksehylde om til noget, der kan sige bang. Men vi har ikke handsker, vi keder os, vi vil lave et eller andet. Så nu gør vi det. Og når det springer, så er det altså bare et heksehylde. Ja, det er. Så, de er så store. Altså, der bliver sort på din hånd og sådan noget. Og det er sådan lidt, men altså, det går. Der sker ikke det store. Vi overlever det. Så nu går vi i gang. Ja, nu er vi i gang. Og hvad må vi gerne vise, hvordan man gør. Men og først og fremmest starter 2 stykker papir. Ja. Skal du bruge. Og 2 heksehylde. Ja, cirka 2/6 af det 4 ark. Nu havde vi ikke lige, nu havde vi sådan noget fra skolen. Så. Prøv, hvad du synes. Ja. Først spiller man det der læret ud. Så knækker den bare sådan her, og så tager du den her. Det er selve krudtet. Ja, det er krudtet. Det sidder i. Og så maser man det. Du kan også bare gøre sådan her. Ja, du må selv om det, du skal bare have det ud. Ellers så prøv at klippe sådan lidt i det, så maser det ud. Det kan godt være lidt kinky med at få det. Men det er også fordi, altså, det er jo ikke meningen, at man skal sidde og pille det op med. Det er jo det, der er sjovt ved det. Det siger mange også. Og noget lort. Valgte at prøve at klippe sådan i det, sådan, hvor du... Ja, sådan der. Og ikke klippe det helt over. Løft sådan kort og sådan noget. Ja. Det står bare ikke. Sådan der. Nu skal jeg noget. Jamen der. Høst det ikke helt. Ja, og vi kan stadig ikke klippe, fordi vi står bare og filmer med en iPad. Så det er pænt nederen, fordi ellers så gad vi jo godt. Men I kan bare lige spole. Ja, I kan bare spole cirka her omkring, fordi altså, det kommer nok til at tage noget tid, men vi har sgu helt længe. Så. Det er simpelt det her. Og der skulle da meget i. Mm. Men pas nu på, vel? Du ved jo godt, der er for svag. Mm. Vi skal bare lave det med en, fordi altså, hvis nu hun kommer. Mm. Ja, vi har valgt at kun lave det med en, fordi altså, nu kan I se, hvor meget krudt der allerede er. Det er sådan lidt. Okay, det er fint, det der valgte. Vi skal skynde os inden, hvis det kommer hen. Det er pænt nu her. Så folder du det sådan der. Pænt simpelt. Der er også mange andre videoer. Den er pænt dårlig, den her video. Altså. Og det er omvendt, vel? Det er omvendt. Nå, ja, okay, det gør du. Og altså, måske til jul har vi et ordentligt kamera, der kan filme i ordentlig HD og klippe og det hele, ikke? Men altså, en god metode. Gør sådan der. Så nu er noget, skal jeg bare putte tape på. Ja, så putte tape på, så du kan danse og leve over. Og det holder, så krudtet ikke falder ud. På med tape på mig på lunken. Vi ses. Ses YouTube. Ja, ses.